Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 9 af min Wolfsburg Karriere Mode serie, og vi skal altså bare fortsætte her. Vi skal altså i gang med den tyske pokal, og allerede i runde 2 kan vi se, der skal vi altså møde selveste Bayern München. Så ja, det kan altså blive et rigtig, rigtig, rigtig tidligt exit for os, men selvfølgelig traditionen tro, det er en cupkamp. Selvom vi møder et stærkt hold som Bayern, så stiller vi altså med en lidt mindre stærk opstilling. Vi kan se, vi har Knokke der på CB, og så også Castiles, der faktisk kommer ind og spiller sin første kamp for os nogensinde. Kamp af betydning, ja, som står på mål der. Så han skulle faktisk vise sig allerede at blive meget god fra starten af her. Rigtig fin redning, han får lavet der på skuddet udefra. Så kommer vi altså ind efter at have spillet 20 minutter her. Vi kan se, det Kruse, der får bolden. Dribler lige ind i banen. Kommer godt nok lige udenom der. Og altså lige ved at score der. Men en fantastisk redning af Nøjer. Jeg sætter altså bolden op på stolpen. Og vi får altså heller ikke score. Det er altså en rigtig fin tur, han får taget. Men ja. Og så fortsætter vi altså her. Det er altså Josef Poulsen, der får bolden ude på kanten her. Af vores unge talent Rodriguez. Dribler hele vejen igennem forsvaret der. Får altså lige sparket målet. Nøjer desværre får altså reddet bolden. Men heldigvis er Kruse altså klar til at opsnappe bolden der og score til 1-0 for os. Rigtig, rigtig fint mål, vi kan se der. Josef Poulsen dribler altså rigtig godt, kommer forbi, som sagt, helt forsvaret der. Men desværre mangler afslutningen altså bare lige. Vi kan lige se, jeg gik altså ind og kiggede i landsomgengivelse her. Vi kan altså se, der er ikke offside, vi kan se der på Kruse, selvom det godt kunne ligne det lidt i starten. Men det er altså lige inden. Så heldigvis for os står han altså ikke offside. Lige efter, der er spillet 20-30 minutter her, så kommer Naldo altså ned i den der takling, og det var så utroligt dumt. Og endnu dummere var det, fordi han rent faktisk fik rødt kort. Jeg må sige, rødt kort, jeg synes bare, det var sådan lidt, det kom bare sådan lige på hårdt, bum, ud med dig. Lidt ærgerligt selvfølgelig, men vi kan også se, altså, det er en rigtig grov takling. Kommer ned og rammer fuldstændig kun manden der med dubbene først til det hele. Så det røde kort kan selvfølgelig godt blive dømt der, så yes. For så desværre rødt kort til selveste Naldo, nok vores bedste forsvarsspiller, og ikke nok med det, så scorer Robben altså også på frisparket. Robben i nødskal, det der fuldstændig perfekt sparket ind. Og vi kan altså se på langsom gengivelse her, der er altså ikke noget, vores mål man kan gøre. Castiles der, for så desværre ikke holdt det rent, burde have nok heller ikke regnet med. Men vi kan se altså her, rigtig, rigtig godt sparket af Robben, og ja, som sagt, der er ikke noget, man kan gøre det andet. Så har vi altså halvleg her, det er lige ved at blive halvleg i hvert fald. Buffal opsnapper bolden på lige ud for målfældet der, og han bliver rent faktisk fældet. Og han bliver fældet så hårdt, at han rent faktisk bliver skadet. I kan se, at dommeren bliver nødt til at rent faktisk have fløjt kampen, eller altså fløjt, pausekampen her, fordi Buffal ikke kunne komme op igen, så vi bliver sådan nødt til at skifte OEC ind her. Så vi har altså, ja, allerede mistet to mand, der var med i startopstillingen efter en gang første halvleg. Så desværre for os. Men vi giver selvfølgelig ikke op. Her er det Rodriguez. Og som sagt, jeg elsker bare at se ham spille konstant. Altså prøv at se igen, hvor vigtigt han bare er for holdet. Får altså næsten afsluttet der. Bliver lidt taklet i sidste øjeblik. Så får vi altså igen i anden omgang bolden der med Kruse, der altså bliver flækket. Som vi kan se ind i straffesparket der. Gul hårdt til Benacio også. Vi får den altså lige langsom gengivelse her. Vi kan se, den er altså rigtig nok. Kommer lige ned der. Kruse løber altså ind i knæet på Benacio. Og så får vi altså til lidt straffespark, som Kruse skal score på. Og det gør han også. 2-1 til os. Kruse med sit andet mål i den her kamp her. Og den her mand, han carrier os bare så mange mål. Altså, han scorer bare konstant. Og altså, ja, endnu en gang der. Han er bare kynisk på det straffespark der. Og så står den altså 2-1 til os. Så kører vi et lille kontraangreb her. Det er Jung, der lægger bolden op mod Kruse. Tilkæmper altså bolden der. Fabro Ting, Benacia prøver at komme ud i den der, og vi spiller altså helt fri til Josef Poulsen. Og hvordan han brænder den der, det ved jeg simpelthen ikke. Skyder altså det svageste spark, jeg nogensinde har set inde på stolpen. Rigtig, rigtig, rigtig uheldigt, at vi ikke får mere ud af den chance der. Og Bayern igen, de er altså også tæt på. Her er det så godt nok Castiles, der viser, at han kan altså sagtens redde de bolde, når det gælder i hvert fald. Rigtig fine redning, han får lavet på larm skud der. Og så sker der altså ikke mere i kampen, lige ud over en aller sidste chance til Bayern München her. Vi havde faktisk trukket helt vildt meget tid nede ved deres målfelt der, men alligevel formår de altså at få den sidste chance med i, ja, jeg ved ikke, 5 minutter tid var vi vel oppe på nu eller sådan noget. Men heldigvis for os får de altså ikke noget ud af den. Og kampen minder altså 2-1 til os, som Castile sparker bolden op der. Fuldstændig fantastisk resultat, og mod Bayern, altså, der må jeg sige, den havde jeg ikke regnet med. Men altså, der viser vi bare, at vi kan altså sagtens lege med mod de aller største hold, selveste Bayern München der, og vi står dem altså ud af den tyske pokal.
turnering her. Vi kan se Max Kruse, 2 kasser. Han får os videre, så ja, perfekt. Og yes, så kan vi se, at vi får præmiepenge fra turneringen her, lige 268.000 in the bank. Og så får vi altså også en status på Bufalda blev skat. Det er 8 uger altså ude, det ser ikke alt for godt ud, men heldigvis, det kunne have været værre i hvert fald. Men stadig ærgerligt, at han selvfølgelig bliver nødt til at være ude med skade. Så er Naldo altså også ude i vores næste kamp, som vi kan se her. Så han misser altså, desværre, Leverkusen kampen her. Så vi bliver altså nødt til at stille lidt anderledes op her. Vi kan se, at vi sætter bare, Klose og Dante ind, som selvfølgelig også har gjort det rigtig, rigtig fint i den her sæson. Og så, ja, så er der sgu ikke ellers andet i det, end at vi bare går ind i kampen. Vi kan se her, der er altså spillet 30 minutter her. Det er altså Leverkusen, der spiller rigtig, rigtig godt fodbold her. Heldigvis bliver bolden altså blokeret. Jeg kunne ikke se, om vi fik den blokeret, eller om det var målmanden, der tog den. Nevertheless, de får altså ikke scoret i den omgang der. Og så er det altså vores tur til at komme op og få en chance her. 38 minutter, der spiller lidt småspil der, videre til Oishi, men igen, Oishi bare alt for svag afslutter af ham det der. Og så får vi altså ikke nok ud af den chance der, men i anden halvleg fortsætter vi altså presset. Det er Kaiser, der får ud på bolden ud på kanten. Ud på siden her, dribler hele vejen ind, dribler fuldstændig forbi samtlige af Leverkusens forsvarsspillere, og så scorer han altså til 1-0 for os. Vigtigt, vigtigt, vigtigt mål Kajsa får scoret, og igen, så viser han altså bare, hvor vigtig en signing han har været for os indtil videre. Vi kan se igen, kommer forbi hele forsvaret der, der er ikke nogen, der går hjem, ikke nogen, der får taklet ham ordentligt, og så får den altså, ja, godt nok, bolden bliver rettet af, men vi kan så se på Larsson gengældelse her. Bolden var højst sandsynligt røgt i mål anyways, så ja, det er ikke det største problem i hvert fald, og han bliver altså tildelt mål, det var ikke et selvmål eller noget. Her er det igen, Benaglio, der bare viser, hvor fantastisk han er inde på målet, altså fin redning. For det ellers rigtig gode hovedstød fra Kiesling der. Så er der så spillet 89 minutter, vi nærmer os kampens ende. Her er det Draxler, der laver nogle rigtig fine ting der. Ligger den videre til Jesus Poulsen, og Jesus Poulsen får så bare heller ikke scoret igen i den her omgang her. Uheldigt, og vi kan så se, at Jackson gengiver sig rigtig, rigtig, rigtig fine redning af deres målmand her. Reagerer altså godt. Og så sker der altså ikke mere i kampen. Vi vinder altså 1-0 her mod Bayer Leverkusen. Og det er altså et rigtig, rigtig godt resultat, vi får skaffet os her. Vi holder os i toppen af den tyske Bundesliga, og vi fortsætter jo bare stimen, kan vi sige. Fantastisk resultat, og fantastisk at se, at vi stadig bare ved, hvordan den skal skæres. Benaglio her er der selvfølgelig fokus på. Stod en rigtig, rigtig, rigtig god kamp her. Så yes, vi skal altså ind i tredje og sidste kamp i den her episode mod selveste Juventus, og vi kan se lidt sjov detalje her. Vi vælger altså for en gang skyld at starte med Lord Bentner op på toppen, og så har vi altså Rodriguez, vores unge talent, på offensiv midt der. Prøver lidt noget andet, og Lord Bentner fortsætter sin første kamp for os i, jeg ved ikke hvor mange kampe altså. Det er faktisk helt vildt, og det er lidt sjovt, fordi han laver rent faktisk et assist til 1-0 efter 18 minutter spil. Og det er faktisk rimelig godt assist, må jeg endda sige, så det er lidt sjovt alligevel, at vi vælger at sætte ham ind, og vi kan se her altså. Rigtig, rigtig godt taget med, der ligger den rigtig godt af til Kajsa, der skyder den der stille og roligt ind til 1-0 til os. Rigtig, rigtig godt lavet af Bentner der, faktisk troligt lege, så yes. Vi fortsætter altså presset her, det Schülle, der bliver revet omkuld af Alaba der. Tidligere Bayern, men lige giver en hilsen med på vejen til Schülle. Så vi får så et frispark på kanten af feltet her, og Alaba slipper faktisk for kort, hvilket jeg synes er rimelig mærkeligt. Hvor der er faktisk en hård takling alligevel, men nevertheless. Vi spiller den altså kort til Schäfer her. Schäfer lægger den direkte af til Schürrle, lægger den direkte ind over til Oishi, der står klar inde på midten der. Og scorer til 2-0 til os efter 42 minutter spillet. Rigtig, rigtig godt lavet det her. Vi kan se i komboen igen lige hurtigt. Lille fin fiskpreskombination der. 1-2 laver de den der. Schürrle og Schäfer, og så ligger den altså flot ind til Oishi, der hætter den der sikkert ind til 2-0 til os. Så var der altså lige ved at blive halvleg, men Juventus skulle selvfølgelig lige have en sidste chance inden at det blev halvleg. Og vi kan altså se, det er rigtig, rigtig godt spillet igennem her faktisk. Spiller den faktisk super godt. Hele fra starten af deres angreb her, og spiller det bare perfekt sammen. Fuldstændig neutraliserer vores forsvar, og så reducerer de altså til 2-1 her. Vi kan godt nok se, rigtig, rigtig, rigtig flot opspil her, men målet er faktisk rimelig heldigt, fordi den bliver altså rettet af, som vi kan se af Morata her. Eller Morata skulle blive rettet af her. Vi ser den igen her, Naldo, der desværre er sønderen der. Og den, jeg tror rent faktisk, at Benaglio havde taget den der, for den sad rimelig lige på, hvis det ikke var for Naldos afretning der. Ja, hvis det ikke var fordi, at Naldo i hvert fald retter den af der. Men sådan er det.
Her er det igen Benaglio, der bare laver en fantastisk redning fra skud der. Får altså lige puffet ned på stolpen, og så skyder de det altså bagefter væk på posten. Og så er det altså vores tur igen til at komme op og angribe. Her bliver, jeg så ikke lige, der blev flækket der, men i hvert fald, jeg tror, det var Kajsa, der blev flækket. Eller var det, Gulabogi, som I kan se der, ja. Eller Gulabogi, ja. Det er godt, han kun er en lånespiller, for jeg aner ikke, hvordan man udtaler hans navn. Gulabogi, eller sådan er den stil, vi kan se. Han bliver flækket der bagfra, fuldstændig korrekt dømt af dommeren. Så får vi altså et straffespark for at kunne udbygge vores føring igen med to mål. Det er altså Schürrle, der skal sparke, og han sparker den bare stille og roligt i midten af målet der. Og så står den altså 3-1 til os. Rigtig, rigtig godt lavet der. Og vi får altså mere eller mindre lukket kampen her, kan man sige. I hvert fald rigtig fint mål lige at få sat punkten på den, kan man sige. Men vi var faktisk ikke færdige der. Her er der altså spillet 82 minutter. Det er Williams, der laver noget rigtig godt. Det er ude, spiller den videre til Uchi. Tager et løb der, spiller den der videre til Bentner. Og mine damer og herrer, hvad skal jeg sige? Bentner, Lord fucking Bentner scorer. Vi sætter ham ind i en Champions League kamp mod Juventus. En af de sværeste kampe i hele sæsonen. Og det er hans første kamp for os i sådan 10 kampe eller sådan noget. Og så scorer han altså det her mål og laver det sidste tidligere i kampen. Prøv at se, hvor perfekt det er. Dribler udenom forsvar, der fuldstændig sætter samtlige forsvarsspillere af og sparker den der sikkert med venstrebenet. Fantastisk mål, altså virkelig det mål, han faktisk giver ham. Fantastisk mål, han får lavet der. Selveste Lord Bentner viser altså, hvem der er Lorden der, og fuldstændig sænker Juventus på vores egen hjemmebane der. Og vi vinder altså 4-1. Fokus på Schürrle der blandt andet, der også får scoret på straffesparket. Og yes, vi kan se, vores fans er glade der. Det vil altså sige, at vi får en rigtig, rigtig, rigtig vigtig sejr i vores Champions League-gruppe der. Det betyder altså, at vi ligger, jeg kan ikke lige huske hele stillingen, men du har, jeg tror i hvert fald, vi ligger til at kunne komme med på en anden plads. Jeg tror, at Real Madrid er mere eller mindre stukket der, så i hvert fald. Men yes, sådan er det. Det vil sådan set sige, at det er det for denne episode her. Jeg vil sige, jeg overvejer i næste episode i hvert fald at sætte sværdesgraden op på legendarisk, den sværeste, fordi det må bare sige, de seneste par kampe, altså det der med, at jeg slår Juventus 4-1. Selvfølgelig spiller holdet godt, og jeg spiller selv rigtig, rigtig godt for tiden, synes jeg selv i hvert fald. Uden at lyde for smart i hvert fald. Men alligevel, altså, vi skal have nogle lidt mere, altså, hvad hedder det, realistiske resultater. Så jeg tror, vi ændrer lidt på, sværhedsgraden i næste episode. Det må vi lige se på i hvert fald, men yes. Det var sådan set det for den her episode her. Så er der ikke rigtig andet at sige end at tusind tak fordi I så med alle sammen. Husk at like videoen hvis I nød den. Subscribe hvis I vil se mere. Og vi ses.